Brian? Brian! Brian! Ej, hvor fuck er vi? Han er død, han er død! Ej, fuck. Pau, du har været gært utro. Derfor har jeg anbragt dig i denne forladte by med dine sønner. Du får én chance til at ændre din væremåde, ellers bliver det værst for dig selv. Men hvad fuck gør vi, mand? Brian han er død, og den er en psykopat efter mig. Det må være en joke. Jeg synes, vi skal den her vej for at komme tilbage. Ej, Pau, kom vi den der vej. Ej, skat, du gør med mig, ikke? Ej, Pau, kom. Jeg fatter ikke, jeg gider 6 måneder. Nej, jeg forstår det heller ikke, mand. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker på den video der. Ej, jeg forstår det heller ikke. Hvorfor skal jeg også bare være så umoden? Ej, jeg synes, jeg så hørte noget. Fuck, men jeg bliver syg i hovedet. Nu råber jeg mit navn, mand. Fuck, men jeg kan fuck ikke mere. Ej, fuck en idiot, man. Godt, han har skrevet. Gert, jeg kommer tilbage efter dig. Jeg gider sgu da ikke være dit andet valg. Jamen Gert, jeg elsker dig for fanden. Jeg gider ikke Connie mere. Hvad laver Connie? Det er lige meget nu. Jeg vil bare gerne have dig. Okay, fint. Pau, hvorfor er du så mærkelig? Jeg ved det ikke, mand. Jeg ved det seriøst. Jeg tror bare, det er mig. Det er lige meget. Hvad er det? Brian? Brian! Brian! Jeg lægger en telefon. Men hvad fuck foregår der, mand? Tag telefonen, jeg tager med Brian. Brian? Hallo? Hallo? Hvad fuck vil din fucking psykopat? Pau! Gert! When we call to see